klokken 6 i morges dansk tid affyrede USA det første skud i en egentlig handelskrig med Kina. Amerikanerne hæver tolden til 25% på en lang række kinesiske varer til en værdi af 216 milliarder kroner. Yderligere 12 til en værdi af 100 milliarder kroner er planlagt til at træde i kraft om 2 uger. Kina har varslet, at man vil slå tilbage ved at hæve tolden på amerikanske produkter som sojabønner og biler for et beløb, der svarer til USA's toldsatser. Den første skudveksling ventes ikke at påvirke verdens 2 største økonomier nævneværdigt, skriver nyhedsbyrået AP. Men USA's præsident Donald Trump udtalte i går, at han var forberedt på at lægge told på kinesiske varer til en værdi af svimlende 3.500 milliarder kroner, et beløb, der faktisk overstiger Kinas samlede eksport til USA i 2017. Læs også, på randen af en handelskrig, Trump gør det, som ingen rigtigt har turtet straf for en fair handel. Donald Trump har længe anklaget Kina for en fair handel. Præsidentens handelskontor ustoffentliggjorde tidligere i år en undersøgelse, der beskyldte Kina for at krænke USA's intellektuelle rettigheder med det formål at dominere udviklingen af avanceret teknologi. De nye toldsatser på kinesiske varer ligger i direkte forlængelse af denne undersøgelse. Læs også, toldkrig truer den frie handel. Trump har smidt en håndgranat i hjørnet, stigende pris, og Kinas handelsministerium siger i dag, at landet ikke har andet valg end at lave et modangreb på de amerikanske toldsatser. Ministeriet gav ingen detaljer om modangrebet, men den kinesiske toldkommission har tidligere fremlagt en liste over amerikanske varer, som vil blive pålagt øget told. Hvis handelskrigen eskalerer, siger økonomer, at forbrugere skal indstille sig på stigende priser, rystede finansmarkeder, fyringer og faldende investeringer. I yderste konsekvens kan handelskrigen presse USA ud i recession, advarer storbanken Bank of America Merrill Lynch. Læs også, EU-korrespondent, verden og USA kan have kurs mod hård handelskrig, hvis brancher er allerede ramt af konflikten. For eksempel har amerikanske sojaproducenter den seneste måned set priserne på sojabønner falde med 17%. Faldet skyldes alene frygten for øgede toldsatser i Kina, der aftager 60% af USA's eksport af sojaer. Sojaproducenter som mig bliver ramt direkte af det her, siger landmanden Brent Bible fra staten Indiana. Disse toldsatser kan udgøre forskellen på profit og tab for et helt års arbejde i marken, og det er kun på kort sigt.